I dag skal jeg vise nogle ting og nogle fodboldting og sådan noget. Så lad os komme i gang. Først så har vi sådan en god ting. Vi starter med, jeg har 6 fodboldture. Så starter med det første. Den er faktisk god nok. Og lad os komme videre. Så skal vi til næsten en slags puma. Ja, det var pumaskoene. Det bedste til sidst. En anden slags puma. Jeg skruer sådan. Kan du? Ja. Så tager vi fodtøj. Altid en slags fodboldtrøje eller noget. Arsenal, Barcelona, Real Madrid eller sådan noget. Fodboldbukser. Og selvfølgelig det er strømmer. Sikkert en dragt, man kan både på, hvis det er varmt, hvis det er koldt. En hummel. Fuck, jeg har den på. Og det gør jeg efter. Så har vi sådan nogle Nike pandebånd. Og faktisk flere Nike. Sådan nogle hårbånd her. Så videre. Jeg ved videre. Ikke så roligt, så er nu helt vildt. Bare ikke sådan helt. Okay, sådan en strå. Skal vi videre til sidste fodboldkasser. Ting. Og det bedste. Nike. Du har en guldsko. Du har en guldsko. Har jeg vundet guldsko? Ja, du har. Jeg har Ronaldo. Jeg har vundet guldsko. Så ses vi, og håber I så meget på videoen.